Det her, det er udsigten taget fra Denisli i den lejlighed, som vi har fået at bo i. Vi skal være her de næste 14 dages tid, hvor at jeg skal have behandling på min ryg, og så forhåbentlig jeg fit på fight igen, så vi kan synge videre. Andet så du kan. Og det der med bare tæer og så Birgit, det er ikke nogen god kombination. Hun er et lille ømskindet pus. Den lille stakkel. Men det er da i hvert fald noget, vi skal vende os til, kan jeg regne ud det nærmeste, eller det næste stykke tid, fordi at de gør det mange gange hen over dagen. Søren og jeg er lige ude at gå en tur. Det er en lidt længere tur. Vi har tænkt os at skal det op på toppen af bjerget. Jeg ved ikke, om det kan ses. Der har vi godt nok ikke tænkt os at gå op, men vi skal også have en lift dertil. Der skal være en fantastisk udsigt deroppe. Så det glæder vi os lidt til. Ikke, Søren? Jo, vi glæder os helt vildt. Ja, prøv lige at se bjerget deromme. Træn din ryg. Vi er stadigvæk på vej op til liften. Jeg synes, det er en hård tur. Og de fede, de må svede. Ja. Nå, han vil ikke tale med os. Han kan bare ikke komme op. Fantastisk udsigt. Håber, den ses. Og heroppe, der er liften. Ja.
Så nåede vi op til, hvor liften starter fra. Og jeg er glad for, at vi skal have liften det sidste stykke. Men allerede herfra er der en flot udsigt. Hej alle sammen. I dag er det lige nøjagtigt et år siden, at Søren og jeg vi tog afsted på vores eventyr på cyklerne. Og nu står vi heroppe på toppen af et bjerg og fejrer det i cirka 1400 meters højde. Hej! Nå, fordi nu er vi ude at spise kebab, og det får sådan her først, og så tager man sådan noget kød. Mit hans. Så man får her og vi brød. Ja. My hands. Så spiser vi med fingrene, så tager vi simpelthen et råt løg og dypper ned i noget salt. Uno eats it like it. Det er fantastisk. Ja, det er Uno, der er ved at lære os det her. Sådan, jeg er færdig. Godt! Det virker som om, vi ikke kan køre noget rigtigt det her. Alt hvad vi har forberedt, det bliver pakket væk. Renner selv kommet med aftensmad. Come on.